Jeg hedder Lars Rode og er egentlig landskabsarkitekt, uddannet. Har haft en tegnestue i 35 år og arbejdet med alt det, som nu for eksempel her på Solstrup Slot, sådan en smuk park. Ulstrup. Ja. Men det er et af de smukke steder, og med springvand og flotte klippede hække. Det er noget af det, jeg beskæftiger mig med. Men jeg solgte tegnestuen i 2008, og er så både kommet til at få lov til, kan man sige, få lov til at arbejde med det, der har interesseret mig hele livet. Og det er malerkunst, skulptur, og inden for det sidste år, keramik. Det er det, jeg viser her på Ulstrup Slot. Det er en meget, meget flot rum, vi har fået lov at hænge op i. Og grunden til, at jeg laver stentøj, det kommer egentlig fra, at vi bor, min kone og jeg, i Sorring. Og der fik jeg lov til for godt og vel et år siden at komme hen til 8 fantastisk søde og dygtige piger. Min kone siger, at det er piger, og aldersgrænsen for piger, den er sådan meget variabel, vil jeg sige. Så der lærte de så mig, hvordan jeg kunne arbejde med leret. Og der har jeg så forsøgt på at arbejde med det, sådan at jeg overførte billederne fra mine akrylbilleder til de farver, som jeg nu bruger i stentøj, og fadene hedder. Jeg hedder Inge Jensen, og jeg er egentlig uddannet gymnasielærer og kunsthistoriker, og har undervist i næsten en menneskealder i kunsthistorie og i design og i dansk. Men så stoppede jeg for 2 år siden, og så fortsatte jeg i Sorring. Og det var rigtig et godt valg, fordi jeg kom ind i et miljø og et læringssted faktisk, hvor man havde lærtraditioner tilbage helt til 1600-tallet. Og hvor jeg kom til at sidde sammen med nogle mennesker, som havde en enorm viden. Og så blev jeg medlem af Krukkerne, som jeg udstiller her. Og det var jo noget af et skub, fordi de kvinder, der sidder der, de er lidt specielle. Og jeg har den teori, at det at arbejde med ler, det gør et eller andet ved mennesker. De bliver specielle. Vi har en atmosfære, der er helt usædvanlig i Krukkerne, og et miljø, der er, altså, hvor det virkelig er tryghed. Og det betyder ikke, at folk ikke siger deres mening, men det betyder, at man kan regne med hinanden. Og det er ligesom den fælles interesse, den gør så fantastisk meget. Ja, jeg hedder Josef, eller bliver kaldt Josef, for det er et kælenavn, jeg har haft i mange år. Jeg er pottemager uddannet ved Knud Jensen fra Sorring Lervarefabrik. Han var lærer på Kunstakademiet for ca. 48 år siden, hvor jeg så blev skubbet i gang med eget værksted og arbejdede og havde butik i Aarhus i 28-30 år. Og stoppede og gik med i vores fælles tegnestue, hvor jeg så lige skulle være i et par år. Og det blev så til, at jeg faktisk var med til at slutte tegnestuen. Og har egentlig aldrig tænkt på at gå i gang med leret igen. Men efter at Lars havde været på lervarefabrikken og haft klippekort, eller været på værkstedet derhen, som han jo fortalte, så overtog jeg hans klippekort. Og jeg er rigtig glad for at røre ved leret igen, og det har jeg også gjort i nogle måneder. Og jeg er blevet inviteret med på den her udstilling sammen med Krukkerne, og vist også blevet en del af Krukkerne, tror jeg nok. Og er rigtig glad for det. Tak. Jeg er født i Skjoldlev, ikke fordi jeg skal komme med en livshistorie, men jeg har altid kunne lide at lege med ler.
Og jeg ved, at flere folk her i området, de kender Buksehaven, som lige har fået ny ejer. Men der har jeg i 80'erne solgt en del af mine ting, som jeg lavede på det tidspunkt. Men det var helt anderledes ting, som jeg i dag arbejder med. I dag er jeg jo medlem af krukkerne og noget af det, jeg laver, ser I herinde. Jeg hedder Birgit Gregersen, og jeg er med som gæst, for jeg laver nemlig ikke keramik. Jeg maler, og det, som jeg er mest interesseret i som maler, det er nok at lave portrætter. Jeg synes, at jeg kan aldrig blive færdig med at interessere mig for mennesker. Altså, jeg har også været folkeskolelærer i mange år, og der er man jo også nødt til sådan hurtigt at kunne aflæse et ansigt og finde ud af, hvad må det er for et barn, jeg har foran mig. Og det er nok det, der er fortsat. Men ved siden af det laver jeg også nogle forskellige, arbejder også med nogle forskellige temaer. Og de sidste par år har det i høj grad været blomster i alle mulige forskellige afskygninger. Og også arbejde med forskellen på det skyggebillede, man får, og så det naturlige, tredimensionelle billede, man har, når man kigger direkte på.